Rein igen. Der Toni Gerzer. 1-0. Thomas Dorninger. 1-0. Thomas Dorninger. Christian Lønstrup. Og Diego Thur. Ui, en perle af Diego Thur. Op i det lange hjørne, hvor Mogens Krogh ser den ganske enkelt for sent. Og det er ikke kanonredning af Jesper Christiansen. Men det er altså tæt ind under mål, at han stort set er hoppet op i luften og skifter retning, mens han er deroppe. Og kontrollerne havde fået besked på. Nej, jeg står og ævler om alt muligt, så sker det af Tony Jønsson. Flot. Jesper Bæk. Og skud!